Heller ikke selvom Mick van Buren laver 2 mål. Ankersen! Super i klasse! Hold derop! Peter Ankersen. Men det er da helt vildt. Altså lad os bare lige hurtigt lukke ned. Forsvarsspil, det er ikke eksisterende i den her periode, men når det er sagt, uanset hvordan du vender og drejer det, så er det jo en top detalje, han får lavet og får fejret sin landsholdsudtagelse. Altså prøv at se, vi kan ikke klage over, at der ikke er AGF'er nok. Der bliver lige tippet ind til ham, tager den med brystet og tæt på at være på baglinjen, så flugter han over et modsatte hjørne. Altså det her er ikke bedre. Jeg glæder mig til at se det mål i den her sæson, der er bedre end det her. Det er fantastisk. Det må saftsusme være godt for det her. Ekstraordinært. Ja, i sidste sæson blev vi beriget af en Yusuf Tutu-scoring fra den anden verden her på stadion. Klart årets bedste.